folkeskolen, jeg vil nok sige, at det var det sociale, men det er også vigtigt, at man får faglighed med. Jeg tog helt klart på efterskole for at på grund af at styrke det sociale niveau, og ikke så meget det faglige. Jeg vægter det sociale højest, fordi nu går jeg 10. klasse, og jeg føler, at jeg kan godt bruge min 9. klasses karakter til at komme ind på gymnasiet, så jeg vil klart vægte det sociale. Det var specielt her den første uge på efterskolen, fordi det var nyt, og man skulle lære alle at kende. Og det der med, at man havde ikke så mange, og man kendte ikke ret mange, så det var det der med, at man var helt sådan bundet til sin roomie, fordi dem havde jeg mødt et par gange før. Jeg synes, den første uge var vildt fed. Sådan, folk var mega åbne, og bare sådan, ingen kendte nogen, så sådan, man kunne bare gå hen og snakke til alle, man lyst til, fordi alle var jo interesserede i at få nye venner. To af mine roomies og jeg, vi mødtes sådan her ved april, tror jeg det var, hvor vi ligesom skulle se hinandens værelse, og det var ret mærkeligt. Jeg sådan gik på efterskole sidste år, så jeg vidste, at jeg bare blev nødt til sådan at få en samtale i gang, og man bliver nødt til bare at være mega åben. Det første møde, det var ret sådan, altså, det var sådan, selvfølgelig lidt akavet, men det var også ret hyggeligt. Vi snakkede meget hurtigt sådan fra start af. Vi sådan grinede meget og sådan havde meget samme humor. Det allerførste møde, det var lidt mærkeligt, at man så dem, man skulle bo med et helt år, når man overhovedet ikke kendte dem. Men vi var ligesom alle tre totalt på og klar på, at vi skulle bo sammen, og det skulle være vildt hyggeligt, så jeg synes, det var et godt møde. Efterskolen. Og jeg har ikke haft gymnastik før, men det har jeg, nu kan jeg fejsvæk og alt muligt. Så jeg har udviklet mig meget sådan fysisk, men også virkelig meget socialt. Jeg har udviklet mig rigtig meget socialt med, hvordan man skal opføre sig over for andre generelt. Og hvordan altså, væremåden er, når man er hele tiden sammen. Og det er selvfølgelig også hårdt, men man lærer rigtig meget af det. Det synes jeg er vildt fedt. Og en oplevelse, alle mennesker skal have. Noget af det, jeg sådan ville have ønsket, jeg vidste, før jeg startede, det var nok, at man bliver nødt til bare at altså bare være åben over for alle. Man skal ikke sådan have nogle fordomme over for folk.